Hej så, og velkommen tilbage til Monaco-karrieren. I aner ikke, hvor længe jeg har ventet på at komme i gang med det her, for altså, jeg har nok delt min begejstring for det her med jer et par gange nu. Og jeg er virkelig glæder mig til det her. Og I har også fået på dagen nu til at komme med nogle gode forslag til, hvem jeg skulle købe i den her karriere, fordi I havde så højt et budget. Eller, ja, budget. Det er det, det siger. Eller det, man siger, ja. Så vi havde jo de der 100 millioner, som jeg så nødt til at være justeret lidt på, så nu har vi jo 85 millioner i stedet for, men det er stadig en del, fordi vi skal også have lidt til løn og sådan noget. Så vi har nu til 85 millioner, hvilket også er rigtig, rigtig meget. Så hvis jeg lige tænder for det, jeg har samlet sammen, fordi at jeg har i løbet af i dag samlet jeres forslag ind og skaffet mig priserne på de spillere, som I nu kan se. Jeg har dog undladt en del, fordi at de var enten urealistiske, eller også var de lige skiftet til en ny klub her i den her sommer. Og man kan ikke, det er rigtig svært at få spillere væk, som lige er skiftet, for som Neymar og Bernat, og hvem var der mere? Özil. Christian Eriksen var der også. Og Gareth Bale selvfølgelig. Men siden de lige er skiftet, så er det nok lidt svært at få dem til at skifte klub, men ellers kommer der rigtig mange andre forslag. Og som I kan se, så har jeg markeret nogle navne med fed, og det er så dem, jeg vil gå efter selv. Jeg har selv tilføjet to navne, eller faktisk tre navne her, i form af Bernd Leno på målmandsposten, som er, jamen jeg har tit brugt ham i en karriere, og han er meget 21 år gammel med en TOT på 81, så det var rigtig fint, så han kunne jo være et forslag. Og så tilføjer jeg også Andrea Pirlo, fordi at han er jo helt sindssyg. Og så har han et stort fedt skæg. Og så er han også forholdsvis billig, fordi han er ved at være gammel og det slags. Så han vil være god at købe på det her tidspunkt, tænker jeg i hvert fald. Og så tilføjer jeg også Benteke, fordi han er også ung og rimelig god og det slags. Men det er, som I kan se, så har jeg jo puttet nogen med fed skrift. Blandt andet Hugo Lloris, Alaba, Varane, David Luiz, Andrea Pirlo, Kovacic, tror jeg man siger, Pogba, og Suarez har jeg også sat en fed, men det kan man ikke lige se, det kan jeg lige markere sådan her, sådan her. Nu er Suarez også med fed, og så Smuntaya herovre. Så det er dem, jeg vil gå efter sådan primært. Som jeg tænker at byde på, hvis når I gør sig nogle spørgsmålstegn, det er fordi, der er jo inde at søge på det her, så kom der ikke så mange. Der var der nogen, som ikke rigtig gad vise deres TOT og deres værdi. Og jamen, det var helt uforståeligt for mig, så jeg gik på nettet og fandt kun deres TOT, men ikke deres værdi. Så det må vi gætte os til i stedet for, hvis der er nogen, vi skal byde på, som der ikke viser nogen værdi ved. Og så har jeg også sat en hel masse spillere til salg, og på transferlisten af den slags. Men jeg synes bare, vi skal i gang med at købe ind og den slags. Nu kommer jeg til at sætte det i gang uden at søge på noget. Ej, hvor er jeg dum. Jeg må altså virkelig indrømme, at noget af det, jeg elsker mest ved FIFA-karriere, det er transfer og den slags. Jeg synes, det er pisse sjovt at se, man kan købe den slags. Nej, vi vil ikke have nogen af dem der. Så lad os først kigge på vores målmand, Lloris. Og det var også sige, det er faktisk også et meget godt forslag, fordi Lloris er franskmand. Og det kan måske lokke ham lidt, at han kan komme tilbage til Frankrig. Det samme med spillere som Varane, han er også fra Frankrig, og det er Pogba. Pogba også, det lyder helt som om jeg siger, at Pogba er altså. Men Lloris er faktisk også meget god og forholdsvist meget billig. Så ja, her har vi ham. Og siden jeg også er Tottenham-fan, så vil det jo klæde mig helt meget at få ham med. Så vi skal have et købstilbud på ham. Så hvis vi først lige også tager vores Excel-dokument her, og tager Lloris her, og så skal vi nok også byde lidt ekstra, fordi at Tottenham sætter ham nok ikke kun for 6,5 millioner. Nu skal jeg lige se. Det her, det er det rigtige sted. Nej, det var alt for lidt det her. Jeg tror, vi skal bruge 85. Det kan være, at Tottenham slipper ham fra ham. Og så kan vi jo tage en spiller med. Jeg kan ikke huske, hvem... Ham her, han er yndig. Han er rigtig yndig.
Nå, men vi skal jo have en spiller med. Eller vi kan prøve at tage en spiller med og se, om det kan friste Tottenham lidt mere. Vi kan give dem like Jakob Poulsen, som sikkert aldrig bliver. Han bliver nok aldrig brugt. Det var ikke mange spillere, vi kunne byde eller give dem her. Nej, lad os bare prøve at byde 45, eller nej. Ved I hvad? Vi går op på 95, eller 9. 9 millioner. Så er jeg også generøs, vil jeg sige. Så det var Loris. Så har vi budt på ham. Yes. Det var som målmand. Men det er jo ikke sikkert, at vi får ham endnu. Så derfor er vi nødt til at byde på lidt mere. Eller... ja, nu venter vi lidt med at byde på andre målmænd. Nu går vi videre til en venstre bak. Og... der synes jeg så, at vi skal vælge Alaba. Fordi han er meget ung. Og meget billig. Og... meget interessant. Nu skal jeg lige huske at tilføje på dokumentet, at vi byder jo... 9 millioner for ham. Så derfor skal vi lige tilføje de ekstra 2,5 millioner. Nu skal lige se, det var ikke nok det der, så der skal jeg et ekstra 0 på. Sådan. Det er så det, vi har brugt nu. Og nu kommer vi til Alaba. Meget ung, meget god og billig. Så han er meget interessant. Så ham prøver vi at finde, og se om vi kan få ham til en god pris. Der har vi ham, Alaba. Kun 21 år gammel, det er ret vildt. Så ham byder vi også på. Han er også en vigtig spiller, så ham skal vi nok op på en del på, for at kunne få fat i ham. I hvert fald mindst 10. Måske 13. Så vil vi putte 5 millioner mere. Nu skal jeg lige se 13 millioner, ja. Yes. Og så går vi lige over i det her dokument og siger plus... dem fra Alaba plus de 5 millioner ekstra. Bum. Ja tak. Så vi byder 13 millioner for ham. Rigtig god venstreback fra Bayern München. Så er vi videre til en center forsvarsspiller. Og der synes jeg først vi tager Varane. Jeg prøvede at søge på hans navn tidligere, men det tog ikke lige frem, så... vi er lige nødt til at finde det her i stedet for. Hvor er det henne? Nej, den kommer vist her efter. Lige her. Ligger BBVA i. Normalt, jeg synes, den spanske fodboldrække, den har så mange navne. Eres division, nej ikke Eres division, primære division og ja, så videre. Vi skal finde Varane. Der var han. Varane. Siden at han er fra Real Madrids ungdomsrækker, så troede jeg faktisk, eller siden han er så ung og fra Real Madrid, så troede jeg faktisk, han var fra Spanien af. Men han er åbenbart franskmand. Så det kunne være interessant, hvis vi kunne komme tilbage til Frankrig også. Men der er ikke nogen værdi på ham. Så det er jo spændende. Vi ved ikke tilstrækkeligt, om denne spiller til at anbefale en købspris. Du kan forsøge at indhente flere versioner om ham, eller komme med et bud. Jeg synes, vi skal prøve at komme med et bud. Og jeg tror, han er forholdsvis dyr, vil jeg sige. 13 millioner, vil jeg måske sige, er i orden. Ja, ja, lad os prøve 13 millioner. Og tilføje det til vores Excel her. Det var bare 13 millioner, som vi skal skrive ned her. Ja, så har vi brugt 35 millioner. Vi har sgu godt gang i pengepungen her. Så kom vi til... så tager vi Pirlo nu. Meget ung, eller nej. Han er nok det modsatte af ung. Han er ved at være ret gammel, men han er billig til gengæld. Altså en god spiller at være. Nu håber jeg ikke, at han kommer på pension i løbet af den her sæson. Alt er lidt trist. Det har de jo det med at gøre, det der jo.
Der er også en, der har sagt, at jeg skulle byde på Thomas Sørensen, men han går desværre på pension efter den her sæson. Stod der her i hvert fald. Kontrakt udløber om 12 måneder, så det kan måske også lokke dem lidt. Det var 6 millioner, så lad os byde 8 for ham. Det lyder som en god idé. 8 millioner. Så 8 millioner for Pirlo. Det tilføjer vi lige her. Det var de 6 plus 2 millioner mere. Så 43 millioner. Vi er sgu allerede ved at have brugt alle lignende nu. Nej. Okay så. Jeg tror lige, jeg vil gå ud af det hele. Kovacic fra Inter Milan. Nu håber jeg, at det her det er nok til at kunne søge på ham. Kovacic. Jeg vil sige 5 millioner. Lad os prøve at byde det. Vi kan lige tage en spiller med oven købe, så slipper vi også af lidt, fordi vi skulle egentlig være at have alt for mange i truppen efterhånden. Hvem kan vi slippe med? Eller hvem kan vi slippe af med? Ham her, tror jeg. Ja. Nej, det må jeg sige. Ham giver vi dem, hvis de selvfølgelig vil have ham. Yes. Det var Kovacic. I må ikke. Hvis nogen ved, hvordan man udtaler det, så må I ikke bearbejde mig for det. Vi skal skrive det op i Excel. Vi bød 5 millioner for ham. Bum. Det var 48 millioner. Ej, det er virkelig dyrt, det her. Så er det Pogba, som også er fra Frankrig, hvis ikke jeg tager meget fejl. Så det er jo også udmærket, hvis vi kan få ham tilbage. Og der er også meget interessant og alt muligt, men der er desværre heller ingen værdi på ham her i. Så vi må også bare finde på et eller andet at byde. Men han er nok lidt mere i den dyre ende, må man sige. Han er en god spiller for Juventus i hvert fald. Der har vi ham. Han ser sgu sur ud. Så lad os sige, hvad med 10? Burde det skulle være rigtigt. Så vi byder 10 på ham. Og skriver det selvfølgelig op i vores Excel her. Plus 10. Bum. Det var 58, hold da helt op. Og før vi går til vores dyre dreng, Suarez, så vil jeg sige, at vi skal prøve på Montagna fra Barcelona af. Også meget ung. Kunne også blive meget god. Så jeg synes, vi skal prøve med 6 millioner. Og måske også en spiller oveni. Men lad os lige skrive 6 millioner op. Bum. Hvad med ham her? Han er højere midtbane, så ja. Okay, vi byder sammen. Så vi sender det afsted på Montoya. Så må vi være som Barcelona-spiller. Det var meget rart. Så er vi oppe på 64. Så er vi cirka 20 millioner at bruge for mere, så Suarez indtil videre, han er ikke lige så realistisk. Så vi skal have fundet en lidt billigere løsning, så jeg fjerner lige Suarez her. Og vi finder lige Jackson Martinez i stedet for, så jeg kan lige sådan her, bum. Og finder den portugisiske liga. Som på Liga Portuguesa, lige præcis. Og FC Porto, det er nemlig der, han spiller. Lad os byde 12 for ham, tror jeg. I kan jo altid få prisen til, eller altid byde lidt ekstra, hvis ikke det er nok for dem. Ja, så 12 millioner. Bum. Så er det 76. Så har vi også lidt til overs, hvis vi nu får dem alle sammen her, og de får lagt for meget løn. Så vi er færdige her. Så har vi budt på en håndfuld spillere. Så er det bare et spørgsmål, om vi får dem jo. Men det er kun en måde at finde ud af på, så vi fortsætter jo bare. Så kan vi også se, om vi kan få solgt nogle af de spillere, som vi nu har, eller sende dem på leje. Okay, så er der svar fra 2. Vi har gennemgået de bud på Jackson Martinez, som besluttede sig for, at han er for værdifuld mindst 16. Lad os byde 17 på ham.
Det tror jeg da egentlig også er rigeligt. Yes. Og så var der en her fra Pogba. Han afslået, fordi klubben afslog. Og de skal have mindst 10. Men så afsender vi da et nyt bud. Eller hvad? Hvor meget skal de her, siger de? Lad os lige gå tilbage og se, hvad de skrev i brevet. Fordi beløbet er for lavt, mener han er mere værd. Så videre vi jo bare lidt mere på ham, men der er ikke andet at gøre. 15 skulle være rigeligt. Så vi afgiver budet og ser. Så kom der sgu en hel masse. Lad os starte hernede. Bud for lavt. Mindst 11. Hold da op. Jamen så får I da. I må skulle få 12. Så er vi også søde. Atten for Alaba. Wow. Fuck, det var da egentlig meget i forhold til, hvad han er værd. Så måske skal vi bare droppe Alaba og gå efter en anden i stedet for. Det kigger vi lige på senere, hvor meget vi har. Varane for mindst 20. For fanden da. Men vi har sgu fået Pirlo. Fantastisk. Han skal jo have en løn. Det burde være rigeligt, det der. Hvad siger han selv? Har han ikke sagt noget selv? Nå, et år. Så kan vi da egentlig godt sætte den lidt ned til 16. Til stjernespiller. Yes. Så fik vi da repræsenteret Pirlo. Fantastisk. De er ikke interesseret i den spiller, jeg har givet. Hold da helt op. Hvad er der i vejen med ham? Dumme svin. Hvad sagde de ellers om ham? Kontantbeløbet er utilstrækkeligt. Jamen, så må vi jo bare byde lidt mere. Eller nej, vent. Jeg synes, vi skal vente med ham, fordi at han var jo kun ungdomsspiller. Men Montoya, han blev da også accepteret. 4 år, mens 60, ved du hvad, du må få 80, så er du også en god. 4 år, og vigtig spiller, yes. Bum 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 bum. Vi ventede også lidt med Varane, tror jeg det var. Eller nej, vent, vi prøver sgu. Vi prøver 21. Der er bare ikke styr på noget af det her mere, må jeg sige. Fordi jeg glemte at følge med på budgettet nu. Men lad os bare fortsætte og se, hvad der sker. Whoops. Jackson Martinez er accepteret. Yes. Og Pogba, han er også accepteret. Ja, tak da. Ved du hvad, du måske få... Du får... 100.000 i løn. Og du skal være en vigtig spiller. Yes. Pogba, ja tak. Og Martinez, han bliver også accepteret. Så ham skal vi også have. Du må sgu også lige få 100.000 om året. For 3 år, stjernespiller. Du kan blive... ja okay, så må du også blive en stjernespiller. Så pyt da. Transfertilbud. Ja ja, vi skal også have nogle spillere. Ja ja. Bare tage ham. Andreas Wolf, han er sindssygt ikke helt tilfreds ud, må man sige. Lån hele sæsonen? Ja, bare tager ham. I tager ham sgu bare. Varane blev sgu også accepteret. Og det blev Lloris, hvis det også dejligt. Så skal vi jo bare have... ved du hvad, du må sgu få... Du tager 13, ja. Og du er også stjernespiller, yes. Udmærket. Det er sgu udmærket. Ja, og så var der Varane. Yes, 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 yes. Du må sgu også få 100.000 om året. Så du er så en god dreng. Du bliver også en vigtig spiller. Tihi.
Jamen, det falder mere og mere på plads, jo. Stadig intet officielt, men vi venter. Spiller solgt. Vi har fået solgt Wolf. Yes. Oh, hallo. Hvad sker der? Nej, ikke endnu. Og så skal jeg vende 100 på det her. Kom nu. Kom nu. Afvist og afvist. Jeg har gennemgået og gammeløst. Jeg er ikke engang til, fordi... Mega, det kan oplyse, at det er ikke ret bestemt. Grund af, at jeg har profil i min nummer, og kunne på det skift, det passer mig ikke. Ha, wow. Du skal bare lidt mere i løn. Ved du hvad, du måske få to. Hvad gør vi sådan? Jeg elsker at bo her, jeg ønsker helt ikke at flytte. Men måske er jeg til at overtale. Ha, ja, du vil sgu have mere i løn. Sådan. Det burde kunne overtale dig. Det er din fordobling af det, du, får, du regner med. Ja, ja. Så fortsætter vi jo bare igen. Afvist. Oh, hvorfor afviser det os alle sammen? Jeg har gennemgået det, og så ikke noget gange, hvis jeg fik accepteret, fordi jeg profil i min nummer af klub og skifter ikke. Hold kæft. Ingen gider til vores klub. Men jeg skal jo nok få jer overtalt. Ja, det er sgu fint. Åh, endnu flere afvist. Hold da op, man. Ingen gider os. Jeg har en vigtigere rolle i klubben. Hold da helt op, man. Så bliver du da stjernespiller. Og så får du også lige en ekstra sådan en der. Og hvad er der i vej med dig, Pogba? Og du vil også have en vigtigere rolle, jamen så bliver du da også stjernespiller. Og så får du også lige det med at tage. Hold da op, I nær, Eva. Stadig intet officielt, så vi fortsætter. Montoya bliver opdateret, så har vi endelig vores første officielle mand. Eller, nu er det officielt. Skal vi skrue under, så er det officielt. Hvad er der på tide, da? Så fik vi da en højere bak, som jeg egentlig kunne sige, vi skulle have eventuelt. Men nu har vi ham jo. Hvor var han henne? Hvor var han henne? Montoya, hvor fanden er du henne? Hov, du skulle lige der. Bum! Sådan. Accepteret og accepteret, yes. Det var så Loris og Martinez. Udmærket. Velkommen, Loris. Og velkommen, Martinez. Udmærket. Modtaget bud på Barretta. Ja, I tager bare. Og nu har vi også fået Pogba, Pirlo og Varane. Super. Accepterer. Hov, det har vi sgu ikke engang råd til. Vi må lige ændre lidt i økonomien, før at, vi kan få jer gutter ind. Det var Pogba. Hold da op, en lønmand. Vi er godt nok nære i. Wow, du skal sgu også have en rimelig meget løn. Nå, det har vi måske ikke kunnet. Hvad fanden det hedder? Ah, ja, okay. Vi tager dem bare. Selvfølgelig. Vi tager dem alle sammen. Så har vi sgu ikke engang så mange penge tilbage til, til Pirlo. Det er sgu ikke lige så godt. Men vi fik da Varane, ja. Og jeg tror også, vi fik Pogba, måske. Så vi tager sgu Caravaggio ud og skipper noget med Varane. Ja, vi fik også Pogba. Han er lige der. Pogba ud med, ja, Tulleland, tror jeg bare, vi siger. Hov, vent. Tulleland, han var sgu bedre. Nå, det må vi lige kigge på senere.
Tullaland skulle jeg i hvert fald ind igen for Tullaland. Du skal ind. Du har en TOT på 82, så skal jeg, så det er vigtigt, du kommer med. Yes.